Jeg er Strandbjerg Brunner her, og velkommen tilbage til endnu en video. I dagens video, der skal vi simpelthen fokusere på forskellige øvelser, som kan hjælpe jer med at blive en meget bedre fodboldspiller med garanti. Grunden til, at jeg ved, at det virker, det er simpelthen fordi, jeg selv har gjort det lige siden jeg var helt lille. Og jeg fortsætter stadig til den her dag i dag med at lave de her øvelser her. Både fordi de er effektive, men også fordi, at de giver så meget på så kort tid. Som I kan se bag mig, så er vi midt ude i ingenting, en græsplæne. Jeg kunne lige så godt have været på kunststofbanen, jeg kunne have været på en meget pænere fodboldbane. Men det er lige så meget også for at vise jer, at de her øvelser her, dem kan man lave overalt. Så der er ingen undskyldninger. På banen her, der har jeg 6 kegler. Hvis I ikke har kegler, så har I 3 par sko. Og så putter I dem bare i stedet for keglerne. Det vil så sige 6 sko. Og så er det ellers bare om at komme i gang med øvelserne. Vi starter med den bedste øvelse, vi springer direkte ud i det, og det er noget jeg kalder for inderside, yderside. Der findes mange forskellige varianter af den, men det at den her øvelse her, den gør, det er at man både bruger begge ben, og man bliver også bare vant til generelt at skulle drible mere zigzag, tæmme bolden mere zigzag, og tænk over hele banen frem for måske bare at køre i en retning. Start med at gøre det stille og roligt, indtil I finder en fart, og så begynder jeg at bygge mere og mere op. Og tilbage. Den her øvelse her, den vil gøre jer så meget bedre, hvis I bare bruger 15-20 minutter hver anden dag på at lave den her i jeres baghave, eller gå over til et forladt sted og bare sætte 6 sko op, hvis I ikke har kegler, eller bare 6 forskellige ting op. Og så bare gøre mok med en bold. Den vinder jeg simpelthen til at skulle bruge indersiden, også med jeres dårlige ben. På mit vedkommende er det venstre benet. Samtidig med, at den vinder jeg til at skulle bruge ydersiden med jeres gode ben. Hvilket heller ikke er noget, der ligger naturligt for os, når vi starter med at spille fodbold. Udover det, så er der altså meget mere i det her, end bare at drible. Fordi at man bliver også vant til at skulle lave retningsskifte. Mange gange, når man får en aflevering, man tæmmer den, og så sidder man fast. Og bolden, hvis man spiller på højere niveau, så skal bolden hele tiden være i gang. Når man tæmmer bolden, så skal man altid vide, hvor bolden skal videre hen, eller hvad man så skal gøre bagefter. Så er den her øvelse her, der er altså rigtig god til at have det i baghovedet, at når man får bolden, og man ikke ved, hvad man så skal tage trækket, og så kigge op. Jeg ville nok sige, hvis man kan køre frem, tilbage, frem, tilbage, hold pause i et minuts tid, få noget vand, eller bare stå for noget luft, gør det igen. Kør 8 af dem, så er man færdig. Det burde svare til 15-20 minutter. Så gør det hver anden dag. Det burde give rigtig, rigtig meget. Så sker der altså også det, når man laver den, og jeg har lavet den så mange gange, at jeg ved det, at man kan komme til at give den lidt for meget, især når man er træt. Så det man gør, det er bare, at man så griber i bolden og trækker den ind, og så fortsætter man. Det handler bare om, at man hele tiden holder sig i gang, frem for at stoppe og starte forfra. Nogen vælger at sige det, at man skal bare stoppe og starte helt forfra, indtil man får en clean. Jeg kan ikke lide den idé, fordi at så mister man bare lysten. Så det skal heller ikke være en konkurrence. Man skal bare have den kørende. Men selvfølgelig, hvis det går for stærkt, så lige skrue lidt ned i tempo. Det skal selvfølgelig gøres ordentligt. Så har vi skiftet lokation. Den næste her er en afleveringsøvelse, men som I også kan få rigtig meget ud af personligt. Den her øvelse her, den giver rigtig, rigtig meget, og med det samme, så snart man faktisk forstår, hvad det er, det går ud på, så har man forhåbentlig allerede fanget det, så det hele tiden sidder i baghovedet, og det kan altså gøre rigtig, rigtig meget. Især for jer, der er virkelig seriøse omkring fodbold og gerne vil tage det til det næste niveau, det kan give rigtig, rigtig meget. Og det her øvelse her, det vil jeg ønske, at jeg også vidste, da jeg var yngre, med 100%, men jeg lærte det første kende, da jeg var 17-18 år. Herfra til muren, der er ikke mere end 10 meter, og typisk, hvad folk vil gøre i en rigtig fodboldsituation, hvor der står en lige derovre. Forestil jer, at du er kant, og du er på hold med en backspiller, som står lige der. Typisk, det er det fleste, vi gør. Nej. Sådan en aflevering. Det, at jeg vil råde jer til at gøre, for det er det, at dem, der er seriøse omkring fodbold og scouts osv., lægger 100% mærke til at træne osv., det er, hvor god du er til at holde spillet kørende hurtigt, og hvor god er du til faktisk også at få gang i bolden med det samme af dig selv. Der er altså virkelig, virkelig stor forskel på de to afleveringer. Den ene den kommer stille og roligt, den anden den kommer rigtig, rigtig hårdt. Og der er nogle af jer, der sikkert også tænker over, sådan, jamen hvad hvis min medspiller ikke kan tænde den, så er den virkelig, virkelig på ham. Ikke på dig, fordi du gør dit job, du sørger for, at bolden kommer der over i god tempo.
så at bolden ikke mister tempo, så spillet heller ikke mister tempo, så hele tiden kan køre den eller holde den kørende. Jeg har faktisk været så heldig at have et af de her scenarier her på video, hvor jeg selv løber over og snupper bolden, fordi at den spiller, jeg spillede over for, det er for 4-5 år siden, men den spiller, jeg spillede over for, han blev hele tiden ved med at lægge sådan nogle halvseriøse afleveringer, hvor det bare var sådan noget sludder. Og så læste jeg den, og så spurgte jeg bare over, hentede bolden, og det resulterede næsten i et mål. Så det er virkelig sådan noget her, at man kan lægge mærke til, og det vil forbedre jer til at blive bedre fodboldspillere, hvis I gerne vil tage til næste niveau. Hvis I bare vil hygge jer med bolden og vil blive bedre, så kan det altså også hjælpe jer, fordi det hjælper jeres hold med at vinde. Også på egen personlig plan, hvis I bare vil hygge jer med at lave tricks og så videre. Fordi for at blive bedre til at lave tricks, så tror jeg 100% på, at så skal man egentlig bare røre bolden så meget som muligt. Og her der får man to ting. En ting er at aflevere hårdt, men anden ting er også at kunne tæmme bolden. Bolden skal kunne afleveres hårdt lige på, uden at skulle flyve op, og så tæmme den med det samme. Ja. Tre, to, tre, fire, fem. Og så fortsæt bare. Lav 10, hold en lille pause. Lav 10 igen, hvor du hele tiden holder dig i gang på tæerne. Aflever tæm. Hvis du er blevet god til det, sæt noget mere fart på. Det skader ikke. Bliver bedre til at tæmme den, du bliver bedre til at aflevere den. Vi har med vilje igen valgt et sted, hvor at alle realistisk set har mulighed for at skulle komme hen. Om ikke andet, så bare bag dit hus. Hvis ikke har et hus, så bag en hal. Ligesom mig lige nu, frem for bare at jeg gik på skolen, eller fandt et eller andet overdrevet fedt sted, hvor jeg kunne lave det. Så jeg vil virkelig vise jer, at man kan lave sådan nogle ting her over det hele, og man bliver bare bedre af det. Selvom den her video faktisk kun indeholder to tips, så vil jeg bare rigtig gerne have, at I bliver bedre og har det sjovt med det. En ting, som folk ikke rigtig lægger mærke til, det er, hvor gode folk er med bolden. Det er virkelig, virkelig et krav efterhånden i fodbold. Om du så forsvarsspiller, målmand eller hvad end du er, for at kunne spille på højt niveau, skal du være rigtig, rigtig god med bolden. Så I kan se på sådan en som Magti Stegen, rigtig dygtig med bolden, og Chesney også rigtig dygtig med bolden. Neuer også. Bernd Leno, typisk alt det tyske målmand. Men ja, man skal være rigtig god med bolden, man skal forstå bolden, når man mærker den, at man skal vide, hvor den er, hvor den lander. Så det er bare, vi beder om, også hvis I ikke kan lide at jonglere og sådan noget, og I godt kan lide at fokusere på den rigtige bold, det er egentlig bare at gå ud, og så bare gøre det, jeg gør lige nu. Bare fremfor den selv, hvor mange I laver. Måske selv sætte tid på, og så se, okay, nu har jeg måske lavet 7 minutter, nu har jeg lavet 10 minutter, hvad kan jeg så lave dagen efter? Og når I så cirka ved, hvad jeres gennemsnit er på, hvad I laver, så bare sæt et par minutter til. Som eksempel, jeg kan fortsætte med det her et kvarter, før jeg begynder at gå ind i benene. Så vil jeg nok sige, at jeg skal gøre det i 20 minutter. Okay, så får jeg noget ud af det. Det er bare et bonustip, det her. Det gør jeg i hvert fald bedre til at skulle mærke bolden. Jeg kan lade jer mærke bolden, det betyder bare, at man ved helt præcis, hvordan bolden føles, hvordan den vejer og sådan nogle ting. Men det ligger jo selvfølgelig under bevidstheden. Det er ikke noget, man tænker over. Men det er det, der gør, at man kan tæmme bolden på nogle rigtige tidspunkter. Spark bolden der, hvor man kigger og sådan nogle ting. Så jo flere boldberøringer, jo bedre bliver du til det der. Og med det, så var det også alt, hvad jeg havde for jer i dag. Så hvis I skulle lide videoen, så må I meget, meget gerne give et like. Kommentarerne, når vi ellers gerne vil se. Vi skal gerne se et par to af det her. Så jeg er glad at lave den til jer. Jeg er meget interesseret i, at I selvfølgelig også bliver bedre og rører bolden en masse. Det er jo det vigtigste for mig. Når nu jeg rigtig gerne vil inspirere jer. Men jeg vil sige, at jeg bruger jo stadigvæk alle de tre ting her. Stort set hele tiden. Og mit bevis ligger jo selvfølgelig på YouTube. Jeg har jo set det på nogle af de clips, hvor det engang handler om de her ting her. Jeg har stadigvæk lavet dem. Så det virker bestemt. Og især toeren der, der har jeg oven i købet et klip. Overvej at det er på et klip, og jeg har ikke filmet mine fodboldkampe særlig meget. Så prøv at overveje, hvor mange gange det egentlig sker i kampe. Så det er rigtig, rigtig vigtigt at få kontrol over. Men ja, det var alt for nu. Så indtil i morgen. I'm out. Så er videoen slut, drenge og piger. Hvis I gerne vil se en random video fra kanalen, så klik her. Like og subscribe for mere. Har du noget, du gerne vil se næste gang, så skriv det ned i kommentarfeltet. Tryk på notifikationsknappen for altid at holde dig opdateret. Tak fordi I så med, og vi ses i den næste video. I'm out.